han sidder lidt med stopbordet, og så tæller han, når jeg starter. Jeg starter her. Med fri. Jeg kører fra 2 den sammen. Mellem mig rundt og heroppe, så jeg kommer baglæns. Når jeg kommer til den sidste vind, passende med svinget. Ligesom jeg vil være sådan. Slipper knappen. Står den stille. Jeg kan jo tage det lille sving, den har, og køre, så jeg fri for at lave start og køre. Kom godt op. Kom herhen og kig på, når jeg vinkel ret ud foran den her. Der, laver et fang. Jeg kan lige have lidt mere. Så kan den fanges. Så kører jeg over med løbebanen. Start, stop, kør. Stop, laver et fang. Så jeg skal altid lave start, stop, kør, stop og fang. Jeg kan se noget orange. Det er simpelthen nødt til at holde op på. Den er ikke. Den er udenfor heroppe, kan jeg se. Fordi jeg kan se noget orange. Så var det. Må jeg gerne. Så laver jeg en lille sving. Eller det sving, jeg har. Lav sving. Lav fang. Skal jeg så lige sætte den på tilbage. Sådan her. Så er den indenfor. Så kan jeg køre videre. I må ikke køre videre, før den er indenfor. Eller glat. Nu skal jeg køre til skammen, så jeg hæver den. Jeg kan bare holde den højde her til de der skammer. Det sker ikke. Jeg skal køre den der vej nu, og så skal jeg til at køre den der vej. Jeg starter en funktion ad gangen, så jeg sætter den i gang. Start, stop, kør. Og når jeg er i gang, start, stop, kør. En funktion i gang. I gang. Og vi skal også stoppe en funktion. I gang. Nu er jeg ved at løbe den bøjle, og så jeg stopper i løbebanen, stopper, laver et fang. Og jeg kan se, at jeg er i bøjlen, så der er start, stop, kør, og kør på løbebanen. Så tror jeg, at det er ret nok, så stopper, laver et fang. Kør herhen, stopper, laver et fang. Kør ned. Ej, lige lidt på løbebanen der, eller travers. Ej, lige lidt på løbebanen. Sving til jer, når den er, og så sætter jeg. Jeg ved det indenfor, det kan jeg se, for jeg har set de her 2 km rundt. Rejse. Jeg kører start, stop, kør, løbebanen. Når den er i gang, kører jeg på travers. Start, stop, kør. Jeg kan se typen, jeg vil være overvejet, jeg kommer løbebanen, laver et fang. Jeg kører bare helt over. Jeg skal bare se det tilbage. Så, laver et fang. Ikke se, jeg kan alt for langt op. Laver et sving. Vende på svinget i toppen. Laver et fang. Jeg skal længere ned for at se den side. Jeg skal længere. Jeg skal længere herover her. Jeg venter lige på, at svingen kommer, den kommer. Ja. Bare lidt på traversen. Det er sådan lige kanten. Nu passer det. Det kan også godt være, at den gjorde det før. Jeg var på den sikre side nu, ellers så må man jo vende. Jeg har altså her. Den er fri. Det er farligt. Jeg kører herover i løbebanen. Jeg skal jo lige igennem den port. Kom godt langt herover af, så I ikke kommer til at køre på. Så er det meget nemmere at rette op herude foran her. Hvis I er her, ude hvor der er luft til at køre, I ikke kører på den bøjle. Kom herud, hvor der er masser af plads, hvor I kan rette op på den her. Så står jeg og flugter her, og så kan I have de her 5 cm fra løjet af, og så over til bøjlen. Og det har jeg også der. Nu sætter jeg bare i gang. Jeg har jo noget tilløb til at køre ind nu, så når pinden på løjet, det er den første orange, så begynder jeg at køre på travers, og det gør jeg her.
Jeg kører start, stop, kør. Og lige så snart, at pinden er ved den orange, det er den der. Stopper løbekat, laver et fang, stopper travers, laver et fang. Så er jeg faktisk allerede herhenne foran den næste bøjle her. Den kan jeg jo begynde at rette op på og holde de samme 5-6 cm, hvad der lige skal til. Jeg hejser lidt, så jeg kommer op i højden. Jeg går fri, kan jeg se, så jeg kører løbekatten herovre af. Hvis I er i tvivl om vi kommer igennem det her, så må I kigge, fordi bøjle 2, 4 og 6 er rigtig svært at se. Men så gå ind og kig. Det her, det tager jo ingen tid at gå ind og kigge på det her. Den kunne måske godt lige have haft en lille smule. Derover er defekten der. Så kører jeg traversen igennem. Lige snart jeg igennem, stopper, laver et fang, kører nedad. I kan se, at jeg skal ind fra den her side her. Der bliver pilen peger mig den her vej. Vi kommer nu herover, så I retter op her, så I kører den her vej. Ligesom vi gjorde på den første. Så jeg kører herover. Og alt kørsel foregår bare i fart 1, kun er den lange tur heroppe af. Alt det her, det skal bare foregå i fart 1. Jeg kører herover, stopper, retter op foran bøjlen her. Se, hvis jeg nu havde stået inde i bøjlen, så havde jeg faktisk ramt den nu her. Men fordi jeg er herude, så kører jeg forbi. Det er derfor, det er så vigtigt at komme langt nok herover af. Jeg retter lige op på det her. Der har jeg cirka de her 5 cm. Jeg passer med højden på tape-stykket. Der er ro på. Jeg siger start, stop, kør. Sæt fingeren, så I er klar til at køre travers. Og det er jeg nu. Stopper løbekat, laver et fang, kører herned, retter op. Igen, holder de her par centimeter. Du kan ikke se den. Jeg er lige tæt nok på, så jeg fanger den lige på tilbagevejen her. Kører herud. Og lidt hernede af, for at se, om den passer. Vi tager chancen. Nu skal jeg jo ind fra den anden side her. Du kan se pilene på gulvet. Viser, at I skal ind fra den anden side. Så når I kommer igennem porten, så er der bare at køre hen og rette op foran den her. Jeg kører igennem her. Jeg holder de her 5 cm. Den første pind, jeg møder, er jo den her. Se på. Den her, det er den her afstand, jeg skal holde til det her. Og lige snart jeg kommer her, laver jeg det. Så jeg skal kun køre 45 grader i stykker. Jeg sætter i gang. Start, stop, kør. Kig på knapperne, klar til at trykke travers. Ja, nu. Stopper løbekat, laver et fang, kører hen og retter op foran den næste port her, hvor der er plads. Hejser lidt op. Venter lige på svingen lige passe. Har lige lidt tilbage igen. Jeg kører over med løbekatten. Kør igennem. Gå ind og kig, hvis I er i tvivl. Kør ned. I højden. I kan godt begynde at køre lidt herover af. For at gøre det lidt hurtigere. I vil stoppe løbekatten, lave et fang, stop travers, lave et fang.
Her må I gerne have lidt større afstand om den afstand, I laver alle de andre steder. Her må gerne være dobbeltstrejt, hvis I stykker eller 15 eller sådan noget. Fordi når I kommer rundt her, lige så snart at løjet, i midten af løjet er fri af pinden, skal I til at køre den der vej. I må ikke komme over og røre den her. Den her, den vil give jer en større fejl, end hvis I rører den her. Og så få sat fingrene rigtigt på kranhåndtaget med løbekatten, så I kan flytte fra den ene side til den anden side. Nu skal jeg jo til at køre den anden vej. Husk at kigge på knapperne. Nu skal jeg til at køre den vej, så jeg sætter fingrene på den. Jeg kører herover med løbekatten. Så jeg siger start, stop, kør. Og så lige så snart, at løjet er forbi pinden, begynder jeg at køre travers. Og det gør jeg nu. Så stopper jeg løbekatten, laver et fang, flytter fingrene til den anden side. Husk at lave start, stop, kør. Så kigger jeg på skyggen på gulvet. Jeg kan se, at skyggen er uden for foden. Det er den der. Stopper jeg, laver et fang. Jeg er forbi pinden. Begynder jeg at køre den anden vej igen. Kigger igen på skyggen. Jeg kan se, at den er snart ude på globalen foden. Stopper, forbi pinden. Flytter fingrene til den anden. Brug de skygger, der er. Når I har sat den på pletten, husk at trykke på nødstop. Det er jo det.